Så her forleden, der så min kæreste jeg en film, som virkelig gav mening for mig, og i forhold til alt det, som jeg laver også på den her kanal her. Filmen er en ret ny film fra 2024, den hedder The Forge, og den handler basalt set om en ung knægt, der hedder Isaiah, der bor hjemme, amerikaner. Han er lige gået ud af high school, han har ingen planer for sit liv. Han bor hjemme ved sin mor, som er mor. Hun knokler, hun arbejder, og hun har god disciplin og det hele. Det har han Langt fra. Han har ingen fremtidsplaner. Han har ingen disciplin. Han... Altså, der er ikke rigtig noget, der kører for ham. Hans venner er ikke de bedste venner, Nogle nogen, der trækker ham lidt ned, og han sidder bare derhjemme og gamer Xbox hele tiden. Og fremtiden den ser ikke særlig lys ud for ham, og hans mor er meget, meget frustreret over, at han ikke rigtig gør noget. Han sidder bare lidt og venter på, at der kommer til ham. Men som både du og jeg ved, så kommer tingene ikke bare til os. Men det, jeg synes, der var rigtig spændende ved den her film, det var den transformation, der så sker i selve filmen med Isaiah her. Fordi filmen, den er, den er, den er lidt amerikansk, og desværre så er der også et ret kristent twist deri. Det kommer vi lige tilbage til, men ikke desto mindre jeg vil jeg anbefale dig egentlig prøve at se filmen. Hvis du synes, at det, jeg laver her på min kanal og med mit forløb osv., hvis det giver mening for dig, det her. Fordi det, jeg fik ud af filmen, det store budskab, det var egentlig, sådan bliver du en rigtig mand. Altså så handler det om den her vækst fra at være en luddowne, knægt teenager, hvad man nu vil sige, som ikke har tjent noget som helst kørende for sig, til faktisk at gå over og blive en mand fuld af energi, glæde, formål, disciplin, og steppe op og hjælpe verden omkring dig. Og jeg tror specielt, at den her film, den vil du synes er spændende, hvis du synes lidt, at du måske også har siddet fast i livet, eller mangler lidt formål, disciplin, eller hvad det nu kan være. Fordi det, der sker i den her film, Isaiah her, han får at vide af hans mor, hvor her, hvis ikke du begynder at hjælpe til herhjemme, og hvis ikke du går ud og finder dig et job, så smider hun, så smider det simpelthen ud og en måned. Og det er lidt der, wake ikke opkald. Og han synes jo først, at Åh, det er så uretfærdigt, at livet vil ham ikke noget godt overhovedet, og det kan være, du kan ikke genkende til det også. Sådan havde jeg det også selv på et tidspunkt, hvor jeg selv sad og følte, at hm, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg vil, og det må der komme. Og, hvis altså, man føler sig sådan lidt uretfærdigt behandlet, men også lidt doven, lidt gal på verden osv. Men det, der så sker, det er, at Isaiah her, han går ud og søger nogle forskellige jobs, og det går selvfølgelig ikke særlig godt. Som i alle andre film, så skal det lige være en nedtur, for der kommer en optur. Men der kommer også en optur, og den sker ved, at han kommer ind et sted, der hedder More Fitness, hvor han, altså, han får et arbejde, og der møder han en mand, som kan se et eller andet i hovedpersonen, Isaiah her. Og han tilbyder ham selvfølgelig et job, men også et decideret mentorship. Og det mentorship går ud på, at hver gang Isaiah, han skal på arbejde, så skal han mødes, eller så en gang om ugen eller to, så skal han mødes med ham her, hans mentor her, hvor mentoren simpelthen vil lære ham om livet og ansvar og så videre. Og det er her, transformationen begynder at ske. I starten af sidder Isaiah jo meget tilbage i sådan lidt, hvad, vil du fortælle mig om osv., men så begynder det altså også at give mening for ham. Samtidig med det, så bliver han inviteret ind i en ny social cirkel af ham her, hans mentor, mange af hans mentors venner, forretningskompagnoner og så videre, og deres drenge eller unge mænd, eller hvad fanden man nu skal kalde det også. Og det her, det her, der begynder at blive rigtig spændende, for den her sociale cirkel er noget, hvor de mødes, jeg mener det en gang om ugen, og så snakker de om ting som, hvad kan man sige, som livet. Jeg snakker om ting, om det her med at blive en mand, om ansvar, om disciplin. Og lige der, der rammer den hovedet på sømmen i forhold til det, som rigtig mange mænd ude i verden har brug for i dag, i forhold til det, som jeg selv havde enormt meget brug for dengang i min tidligere, altså dengang jeg var yngre og ikke selv havde fundet ud af alt det her, som jeg sidder og hjælper andre mænd med i dag. Men vi rammer hovedet på sømmet her, fordi der er noget ny lære, der er noget ny viden, man får ind, den rigtige viden. Så er der også de mentale værktøjer til det. Der er en mentor, og så er der et fællesskab af andre, som også gerne vil det sammen. Og det, der så sker, nu kommer det nemlig, det er, Isaiah, han kan godt se, okay, det her det giver faktisk mening for mig. Det giver virkelig mening, det her med at skulle begynde at, at opgradere på sit liv, fordi han får lige pludselig et formål. Han finder en mission med det. Men han kan også se lige pludselig, hvorfor at det hele er det værd. Og der er en ret fed scene, synes jeg, fordi nu sagde jeg jo tidligere, at Isaiah, han sad derhjemme og brugte sin tid på bare at sidde og spille Xbox. Og det var hans liv. Øhm, har jo selv været der. Men der er en scene, hvor han begynder at rydde op på sit værelse. Hvor han virkelig tænker, okay, hvad skal ud? Hvad distraherer mig fra at få det liv, jeg gerne vil have? Hvad holder mig tilbage i det gamle liv, som jeg tidligere har haft? som var det nemme, men også det dogne og udisciplinære og uden ansvar osv. Og, og der spørger han så, fordi nu kommer det der skide twist der, der, er ret meget med det religiøse med. Hvis du kan se bort fra det, så er filmens budskab ret godt. For der spørger han nemlig herren oppe ovenpå. Jeg vil at kalde det livet, universet, hvad man nu vil kalde det. Spørger han, okay Gud, hvad er det, jeg skal droppe? Hvad er det, jeg skal gøre for at komme herover fra, hvor jeg sidder fast nu, og herhen til, hvor jeg rigtig, rigtig gerne vil? Fordi hans mentor har nemlig fortalt ham om, at hans mentor måtte dengang droppe golf, som var det, han elskede. Han brugte alt for meget tid på det. Men efter han droppede det, så han blev også bare gjort sådan her, fordi han havde tid og ressourcer til at arbejde på det, han gerne vil. Og da Isaiah han står og spørger herren og på omkring det, så falder hans blik over på Xboxen, der står derovre. Og der står han lidt sådan, nej, ikke det. Ikke det, Gud. Du må ikke tage min gaming fra mig. Lyder det bekendt? Det kan være gaming, det kan være smartphone, det kan være fjernsyn, hvad det nu kan være. Her kommer hele hørten. For at du også får at lidt at drag parallel, kan rykke dig fra der, hvor du måske har siddet fast i rigtig lang tid, over til det, du gerne vil, så bliver du også nødt til at kigge på, hvad, hvad er der, der holder dig nede lige nu? Hvad er det, der tager for meget af din tid, men også for meget af din mentale energi og fokus? Fordi det her med gaming, jeg har selv gamet rigtig meget, jeg gamer stadig lidt nogle gange, det er super hyggeligt med vennerne osv., men om det er gaming eller specielt den her, så har du kun 100% energi hver eneste dag. Og nogle gange så kommer du nogle gange derop, hvis du har sovet dårligt, øh, eller er træt og ugyldig osv. Og Men du har kun en vis, lad os kalde det, poser med energi. Og hvis du brænder halvdelen af dine poser med energi af på gaming, fjernsyn, smartphone, porno, alle de her dumme ting her, hvis du brænder rigtig meget energi af på det, så prøv at forestille dig, hvor lidt energi du rent faktisk har tilbage til at gøre de ting, som er nødvendige. Fordi det er det næste. Isaiah, han dropper Xboxen. Han sælger den simpelthen. Får det væk, for han indser. Det her er noget af det, der holder mig allermest tilbage, fordi det er noget, der er så let for mig at falde tilbage ned i. Og jeg kender det godt selv. Hvis man er træt og kedelig osv., så, videre, så kan man nemt sige, at jeg, jeg kan lige gå op og tage et spil, som bliver til to spil, som bliver til tre spil, og så videre. Eller jeg kan lige sidde og se en serie. Eller endnu værre, jeg kan lige Lige tjek Instagram. Bare lige hurtigt så. Lige for at se, om der er kommet noget spændende. Men det er der, vi har problemet, og det er det, som filmen handler om. At give slip på noget af det, man egentlig synes er fantastisk, og sjovt, og dejligt, osv., og men som egentlig ikke rigtig giver en noget som helst, i form af den retning, du gerne vil hen i. Og det er det, jeg synes, der er spændende i filmen. Ikke alt det religiøse. Det skal du se bort for, hvis du ser at den. Og jeg skal advare, den er rimelig religiøs. Men hvis du kan vende den om alle de steder, hvor de ser Gud, og Gud er almægtig, og Gud tester dig, det går de meget op i, så prøv at vente om til sig at sige, at det er det livet, der tester dig. Det er det livet, der giver dig en mulighed. Fordi noget af det, jeg også har fundet ud af, det er, hvis du gerne vil rykke dig til det bedre, det kan du ikke bare gøre sådan her, fordi hvis du sidder hernede nu, og du gerne vil heroppe, så kræver det heroppe meget mere ansvar, meget mere disciplin, meget bedre konflikthåndtering, meget bedre vilje til at gå igennem alt muligt crap, og der er det så filmen, den kalder det. Jamen, det er Gud, der tester os. Jeg vælger at sige, det er livet, der tester os for at se, om kan du faktisk holde til at sidde heroppe? Eller er det bedre, at du bare bliver siddende hernede? Og hvis ikke du er villig til at gå vejen her, op til det her, og droppe en masse af de ting, der er hernede, og holder dig tilbage, og du ikke er villig til at tage ansvar for dit eget liv, til at takle alle de her problemer og konflikter, som kommer op på det her niveau. Fordi det gør der. Hele livet er der konflikter. Hele livet er der problemer, der skal løses. Og hvis ikke du bliver undervejs i processen rustet til at takle de her ting, så vil du faktisk ikke have det ret godt herop. Fordi når der så kommer et problem, jamen hvis du bare får the easy route, du kommer bare derop, bum, ved et trylleslag, så vil du slet ikke vide, hvad skal du gøre ved alle de her konflikter? Og hvordan skal du håndtere de her konflikter og problemer, der kommer? Og det er det, den her film handler om. Smid nogle af de gamle ting væk, eller skær drastisk ned på dem, for at du kan komme Herop. Og som jeg sagde, så er det her hammer svært, og det er faktisk det, jeg godt kan lide, den her film den bringer det her ny viden, en mentor og noget fællesskab. Det er sådan den hellige treenighed for mig også. Bringer ligesom det i spil, fordi, som jeg lige sagde, det er svært at gå hernede fra herop til. For det første, så skal du have den rigtige viden og de rigtige værktøjer til, hvad du skal ændre hernede. Og det er der mange af os, der sidder fast i dag og ikke ved. Det gjorde jeg heller ikke selv dengang. Jeg havde ingen idé om, så prøvede det, og så prøvede jeg lidt af det, men ah, så falder jeg lidt tilbage, fordi, nummer to, der var ikke nogen til at holde mig op på det. Det kan være, at du har samme problem, du har prøvet igen og igen, men der er ikke rigtig nogen til at holde dig i ørerne eller give dig en retning. Og det er der, hvor i filmen Isaiah her, han får så en mentor. Der er noget commitment, noget forpligtelse, noget, nogen til at holde ham ansvarlig. Og det er der, det er rigtig, rigtig genialt. Men samtidig, den sidste del, nummer tre, det er det her fællesskab af andre mænd i samme situation, eller gerne nogen, som faktisk er kommet lidt længere end dig selv eller Isaiah i det her tilfælde. Der er et gammelt ordsprog, der hedder, hvis du er den smarteste person i lokalet, så er du gået dumt forkert. Fordi hvis du aldrig nogensinde omgås med folk, du faktisk kan lære noget af, men du ved det hele, så rykker du dig aldrig nogensinde. Og det er der, hvor filmen, der er sådan en scene, hvor de mødes, det er derfor titlen hedder The Forge. Det er den lille gruppe, de mødes med. The Forge kalder de den, altså smedjen, hvor man bliver smedet til at være en, en mand, som kan takle livet bedre. Det, det lyder lidt kliseragtigt, men, men det er faktisk, jeg synes egentlig, at film i sig selv var ret god, hvis man bare lige kan se bort fra alt det der kristne halvøjt, der det fyldt lidt meget, men igen, vend det kristne budskab om til, det er bare livet, der tester dig, det er livet, der giver de her udfordringer, så er det faktisk super fedt. Men igen, som jeg sagde, så rammer film ret godt i forhold til det problem, vi har i samfundet i dag. Der er enormt mange mænd, som sidder og ikke har det særlig godt, som sidder og føler sig ensomme, som sidder og mangler et formål eller også så har de et eller andet lille formål, men, men de føler sig ikke rigtig drevet af det mere. Det her med et arbejde, man ikke rigtig synes er fedt, jamen retning i livet, den mangler. Så mangler inspirationen også. Det kan være, at man ikke har prøvet at være i et lignende mentorforløb før eller et eller andet. Jamen så kommer man bare ikke rigtig videre. Og det er derfor, der må gerne komme flere film, som den her. De er altid mega fede, hvor man ser en person, der vækster fra at gå fra hernede til herop. Dem elsker vi som mennesker. Grunden til, at vi elsker det på film, det er, fordi det tager, hvad tager filmen? Den tager cirka to timer. To timer, hvor man ser den her transformation, som egentlig tager seks måneder i hvert fald. Du kan jo også komme derned, hvis du gør det virkelig, virkelig godt, og hvis du har den rigtige videnværktøj værktøj og fællesskab, det er hele det der. Men ellers så kan det tage flere år. For mig, der tog det i hvert fald, hvad tog det? Tre, tre et halvt år, fordi jeg først gik rundt og og prøvede en masse ting osv., men hvis du lægger mærke til det, så alt det Isaiah her, han får i filmen, specielt fællesskabet og mentorforløbet her osv., det er jo faktisk præcis det samme, som jeg egentlig går tilbyder i mit forløb kun for mænd. For jeg kan sgu godt se, at der mangler derude det her sted, hvor vi mænd, vi faktisk kan mødes og snakke om de her ting, hvor man kan spejle sig i nogle andre, men også få noget inspiration fra andre. Og det er andre, som enten sidder i den samme situation, som dig nu, eller som har siddet i den, og så faktisk kan komme den niveau videre op. Fordi, hvis vi lige spoler tiden tilbage til en gang, hvor jeg selv var de der 4-25, der jeg gik rundt, øh, havde det ikke super godt med mig selv, jamen, jeg havde ikke nogen, der kom og prikkede til mig, og sagde, Christian, du skal gøre det her, og det her, og det her, og det her. Og det gjorde bare, at jeg ikke kom videre. Og det gjorde så også lidt, at jeg var, meget, jeg følte mig ret frustreret over, jamen, hvad, hvad, hvad skal jeg gøre? Hvorfor har jeg det sådan her? jeg vidste ikke, jeg kendte ikke til de her spørgsmål, og de her værktøjer, man ligesom kan stille for sig selv og arbejde med, for så at sig. Der var heller ikke noget fællesskab, hvor man kunne mødes som mænd og snakke om de her problemer og udfordringer, som vi mænd nogle gange har. Og chancen for, at du har en masse venner, som du kan snakke med de ting om, den er også statistisk utrolig lav. Fordi jeg har også selv nogle vennegrupper, som det er ikke dem, jeg snakker om, sådan nogle dybe øh, ting her med. Men jeg har også nogle enkelte rigtig gode få venner, hvor det er lige præcis sådan, vi snakker om hele tiden, fordi der connecter vi bare. Men det er de færreste af os, der har sådan nogle venner og det er det, der er i mit forløb blandt andet. Der findes også et par andre forløb, og det er super fedt. Jeg håber, der kommer endnu flere, så vi kan få sat mere fokus på det her problem. Men jeg vil anbefale dig, prøv at se filmen The Forge fra 2024, og så prøv at se, kan du drage nogle paralleller til der, hvor du er i dit liv. Ikke nødvendigvis, at du bor hjemme hos mor og sidder og gamer hele tiden, men bare, at du føler, at du sidder fast, og der ikke rigtig sker noget, og du føler dig frustreret, og du ved ikke rigtig, hvad du skal gøre ved det. Det er det problem, vi har. Hvad skal man gøre? Hvor finder man de rigtige værktøjer? Hvor finder man noget, en eller anden til at holde en ansvarlig, et mentorforløb? Og hvor kan du finde et fællesskab med andre, der har det på samme måde? Der er for få af dem derude. Igen, der er et par. Mit selvværdigt livsstilsforløb er et af dem. Og hvis du resonerer med det, hop ned på linket, hop ind på hjemmesiden, kig lidt på det, og så ved du kan også booke en samtale direkte med mig og en team. Men du skal kun gøre det her, hvis du virkelig tænker, okay, jeg vil gerne til at gøre noget. Jeg vil faktisk gerne ruske op i mit liv, også lige nu, der er det jamen, midt sidste oktober, efteråret er her og så videre. 2024 det er slut lige om lidt. Lige om lidt 2025. Og det kan være, at du har sådan gang 2024 startede, så sad du og okay, 2024, nu skal den have en over nakken. Nu gør vi det. Men hvis ikke du får startet og forgjort gjort det, der skal til, så bliver det rigtig svært for dig at komme videre. Fordi det er også meget det filmen, den handler om det her med at tage ansvar og opbygge god disciplin og få gjort ting. Og en, en lille, nu er det så ikke en hemmelighed mere, men jeg skal være helt ærlig og sige, jeg har sovet ikke særlig godt i nat overhovedet. Jeg magtede egentlig ikke at skulle lave den her video her. Jeg havde faktisk tænkt, at det, gør jeg en anden dag. Men jeg ved også godt, at hvis ikke jeg gør det nu, så kommer jeg sgu bagud. Så det var bare med at finde kameraet frem, sætte det hele op, få den reageret, og så få den spyttet ud. For ellers så udsætter det. Jeg ved godt, at jeg sidder og ligner, Jamen, måske udskidt æblegrød og så videre, men det er fuldstændig ligegyldigt. Du behøver ikke være på toppen med eneste dag for at kunne top performe. Men du skal have mindset til det, du skal også have motivationen til det, inspirationen til det og energien til det. Det får du ikke bare lige sådan her. Det er noget, vi skal arbejde for, kammerat. Så jeg vil sige, hop ind, se filmen. Hvis du lige kan se bort det der kristne, noget der er med i, hvis ikke du selv er kristen, selvfølgelig. Og så prøv at tænke lidt over, okay, kunne det her være et lille prik på skulderen om, at nu skal du også til at måske tage dig lidt sammen på nogle punkter, der skal til at ske noget nyt i dit liv. Fordi igen, hvis ikke du gør noget nyt og giver slip på noget af dit gamle jeg, gamle, knap så gode vaner osv., og men også får nogle nye, bedre vaner, så sker der ikke noget. Fordi måske er du sidd sidder, og sagt sådan, okay, jeg scroller lidt for meget på Instagram, TikTok eller hvad det er. Det, det stopper jeg med. Jamen, det er også rigtig fint, du gerne vil stoppe med det. Men det er rigtig svært at stoppe med det, hvis ikke du bare, hvis ikke du får noget nyt ind i dit liv. Fordi så har du bare en masse tid til overs. hvor du før bare sad på telefonen hele tiden. Nu har du en masse fritid. Nå, hvad skal du så gøre? Nå, jeg kan også bare lige, jeg kan lige hurtigt se her, om der kommer at med en Nej, så du skal udbytte den tid, du får frigivet og de dårlige vaner med noget nyt og godt. Og igen, jeg vil elske at hjælpe dig i mit selve livsstilsforløb. Jeg har hjulpet over 250 andre mænd her i Danmark med præcis det samme, og få opbygget både disciplinen, ansvar, men også nogle meget bedre vaner, og få et federe liv. Få arbejdet med det her op det mentale omkring os selv, selvbilledet ud af vantheden. også i forhold til det med kvinder og dating. Så body, prøv at spørge dig selv, hvad du gerne vil have i livet. Og hvorfor har du ikke gjort det endnu? Brug den her film som et lille prik på skulderen, ja. Men brug den også som et tegn på, at nu skal der simpelthen til at ske noget nyt, fordi 2025 du står og banker på døren. når har lige om lidt. Og lige om lidt så er det 2026 eller 2027. Og lige pludselig så sidder du bare og tænker, wow, hvor blev de sidste fem år af, og jeg har ikke fået gjort en skid for det. Så tag nu noget ansvar for dit liv, og tænk, nu gør jeg det sgu. Og så få arbejdet på dig selv. Og hvis du vil have genvejen, så gå ind og book et kald med mig eller en fra mit team, og så tager vi en snak om det sammen. Og med det sagt, så vil jeg sige tak, fordi du så med her på videoen. Du må meget gerne smide en kommentar, hvis du har et spørgsmål omkring et eller andet til. Det kan være filmen, eller det kan være til mit forløb hernede i kommentarfeltet. Og du må også meget gerne smide sådan en her på videoen, hvis du kunne bruge den til noget. Ja. Så tak, fordi du så med, og så ses vi her på kanalen igen, når den næste video kommer.